Hej. Jeg kommer fra Folkekirkens Kødhjælp. Jeg har vendt det her i mit hoved igen og igen i et halvt år. Og i et halvt år har du holdt det som en hemmelighed for mig. Jeg må sige det til dig på et tidspunkt, men på et tidspunkt? Du skulle have prøvet at sige det til mig hele tiden, hver dag. Hej. Jeg er for at samle ind til de fattige. Ja, men jeg har ikke lige nogen kontanter, så... Så må du jo sælge et eller andet. Kom afsted. Holder jeg døren. Kom ned og hæv nogle penge. Kom så afsted. Vi kommer fra Folkekirkens Kødhjælp, og vi samler ind til de fattigste. Og de sultne. Dem, der ikke spiser ret meget. Og topmodellerne for eksempel. Der er så varmt i Afrika, så de er meget tørstige. Ja, og så fordi alt vandet ligger rundt om Afrika, ikke? Der er ikke så meget inde i midten. Nej. Har I nogen is? Is? Is. Is? Ja, du ved, frossen masse af mælk, sorbet, yoghurt. Meget populært i smagsvarianterne chokolade og vanilje. Serveres i vaffel eller på pind. Eller som dessert. Hallo, jeg ved godt, du er derinde, og jeg er ikke kommet hele vejen op til din gadedør for ingenting. Ude til venstre i billedet, der kommer der en plante op. Og til højre for planten inde i midten er der en spiral af brune og blå firkanter. Og så er der tegnet en fugl. Det er meget abstrakt, det er lidt svært at forklare. Kan du overhovedet forestille dig?